Okay. Ja, nu fik jeg sagt det, der skulle siges. Og nu vil min kære søster også gerne have lov til at få. Værsgo, Annette. Ja, som I kunne se, så skete der lidt teknik her rundt omkring, men ikke Lars hjælp og Carstens hjælp, så tror jeg, at det ikke skulle komme til at køre nu. Men far, det er jo dig, det drejer sig om. Og tillykke på fødselsdagen. Ja. Det er jo 10 år siden, at jeg stod her sidst. Og Der var du gravid. der var jeg gravid. Så det er tid til at gøre status på, hvad der er sket gennem de 10 år. Og ja, sidst jeg stod her, der var det jo min lille bitte Luna inde i maven. Jeg ved ikke, hvor hun er henne nu. Hun sidder derovre og lysmester. Og så I boede her i Bellinge på Ellegaardsvej 26, hvor I kun havde et lille sølle stykke græsplæne, der kunne klares med en håndskubber. Socialdemokraterne, de havde regeringsmagten med Poul Nyrup, som jo selv sagt passede der meget dårligt. Og trods det, du lige havde fået computer, så var avisen og de kære fjernsyn stadig din primære kilde til viden. Og sms, det var vel nærmest noget, du synes lød lidt småt og værst. Siden da er der løbet rigtig meget ud så. Og Luna er, som man kan se, kommet vel ud af maven. Og er et meget synligt bevis på, hvad man kan nå på 10 år. Ligusterhækcyklen på Ellegaardsvej skiftet ud med Solevad Slot med 2 tønder land, hvoraf halvdelen af græs. 1 tønder land, og det føles som 2. Så behøver jeg at sige, at den der håndskubber, den blev i Bellinge. Og der er taget kraftigere mekanismer i brug, og døgndrift er vi vel op på efterhånden. Socialdemokraterne har i mellemtiden venligst udlånt regeringsmagten til dit yndlingsparti. Venligst udlånt. Og på mediefronten kan du nu både læse avis samtidig med, at du holder øje med aktiekurserne eller opdatere din hjemmeside på nettet. Og spørgsmålet er, om Tiger Woods og Thomas Bjørn nogensinde var nået deres golfniveau, hvis ikke du har siddet i sofaen og givet den gode råd med på vejen. Det er i hvert fald blevet god til at putte. Alt på samme tid. Tiger er i hvert fald. Men alt det på samme tid, og så siger man, at mænd ikke kan multitask. Det kan du i hvert fald, når det gælder udnyttelse af nutidens medier. Det synes jeg nok. Kun sidstnævnte, altså god og tro tjeneste, som hele verdens ukronede mediekonge. Og selvom Solevad er en lille flække, som de færreste kender til, så har rygtet om mediekongen fra Fyn åbenbart nået omverdenen. Se blot her. I dessa tider finns det flera viktiga frågor vi bör ställa oss. Hur kan du och jag och våra vänner och våra barn lita på att det vi ser på TV och hör på radio är sant? Och hur vet vi att våra åsikter är våra egna? Hur kan vi vara säkra på att de svaga rösterna kommer till tals istället för att skrämmas till tystnad? Jag kan tala om hur. Det finns en människa vi kan tacka för allt detta. Och denna människa vi kan tacka för nya perspektiv. Och kortsiktighet. En dag då vi reser oss ur TV-soffan och säger det finns bara ett ord som ger
Far, du er vores held. Du er forbilledelig som menneske, altid med hjertet på rette sted, og du brænder for det, du tror på, især i en hed politisk diskussion. Hvem kender ikke dine små lune kommentarer? Vi fik jo en lille smagsprøve på den lige før. De kommer sådan lige, når de skal være der, og det er jo fantastisk. Der er til stadighed for at smile frem på os alle, og stadig gør mor teenage bløde knæene. Også som pensionist har du sat nye standarder, og vist, at du stadig kan øse af din viden gennem indvandrerprojektet Rising, som Lars også snakkede om, og hvor I sidste år fik integrationsprisen. Og det synes jeg er helt vildt sejt. Jeg er meget stolt over, at du har formået at få noget ud af din anden alder. Det synes jeg er meget, meget flot. Og far, du skal have tak for sammen med mor, og har givet os en fantastisk opvækst, hvor vi har fået al den kærlighed, vi kan rumme, og vi har fået den, som Lars har snakket med om, den høje grad af frihed, som jeg nu, hvor jeg er blevet mor, så altså, man skal bare være oppe i årene, så sætter man virkelig pris på alt det, man har fået med igennem livet. Vi er blevet klædt godt på, og det synes jeg gør god gavn af hver dag. Så far, tusind tak for alt, og vi sammen er med til at udbringe leve for far. 3 korte, og så er det lange. Helt klasse. Bare længe leve.